Robotic Sport Solutions er en lille opstartsvirksomhed, som har fokuseret på at lave robotløsninger til sportsindustrien. Specielt har de fokuseret på en såkaldt BallBot, en lille mobilrobot, der kan samle golfbolde op. Robotic Sport Solutions har i forvejen et rigtig fint system kørende på deres robot, som gør den i stand til at lave offline baneplanlægning. Det vil sige, at den ud fra, at man peger ud på et kort, hvor robotten skal køre, så kan den finde ud af at planlægge sin rute på det stykke. Men der kan jo opstå forhindringer på banen. Der kan fx ligge en kurv til golfbolde, eller der kan stå et golfflag. Og det vil de gerne have en sensor, der kan detektere, og noget software, der kan sige, hov, her er noget, der skal køres, navigeres udenom, og det skal systemet så vide for så at lave en genplanlægning af dens rute. Vi har så lavet nogle forsøg, hvor vi tager sensoren med udenfor, en konsumsensor, der hedder en Kinect-sensor. Den er lavet af Microsoft. Det er en sensor, der egentlig beregner sig til spilbrug, men vi vil så se, om vi kan bruge den udendørs. Vi kunne se, at den fungerer rigtig fint og stabilt, når vi er relativt tæt på sensoren, det vil sige, når objekterne er omkring 1 meter fra sensoren. Der var vi i stand til at se de objekter, vi kiggede efter, og vi forsøgte at detektere. Vi kunne også se, at der var problemer, når man kom længere væk fra sensoren, og det skal man selvfølgelig have med i sine betragtninger. Igennem voucher-arbejdet er Robotic Sport Solutions blevet mere afklaret med, hvilke teknikker der er mulige at anvende på deres BallBot, og hvad de forskellige sensorer og systemer vil koste. Og det er en væsentlig parameter for Robotic Sport Solutions og deres BallBot at nå ud på markedet.